vi godt i gang med en ny dag. Det er i dag, onsdag må det blive, 10.3. Jeg har lige siddet og fået lidt rundstykker og lidt morgenbrød sammen med min far, fordi at han har fødselsdag i dag. Tillykke til ham, han blev glad for gaven. Den her fine massagesæde til længe. I dag der består dagen i, at jeg skal have lavet selvfølgelig min videoblog, og så skal jeg også lave radio selvfølgelig, og jeg har fået en skidegod idé til radioens program i dag. Det er alt for lidt, der er børnebøger med i et radioprogram, og jeg har fundet en gammel bog, som der hedder Muldvarpen, som gerne vil vide, hvem der lagde en lort på hans hoved, og den skal jeg altså have med i radioen i dag. Jeg sidder lige og nørder med inde på YouTube, og der er åbenbart noget nu, som der hedder Caption Actions, noget CC. Det er på ham der, Ray William Johnsons log. Og der kan man få den til at oversætte. Google oversætter videoen, og så undertekster på i dit sprog. Det synes jeg, du skal prøve at gå ind og gøre. Det er bare grineren, for det er overhovedet ikke det, han siger, som Google får ud af det. Men det er også i beta, det står der, og det er jo egentlig meget smart, at den så kan aflæse, hvad måske folk de siger. Så man bruger lidt til det, hvis du kommer forbi en computer. Det er faktisk rigtig, rigtig grineren. Så er der tid til lige at opdatere en lille gang, et lille klip, et lille indslag. Jeg var inde og snakke lige før, og så skulle jeg lave det her, som vi sidder og laver nu, og så havde jeg glemt at skrue ned for mikrofonen her på radioen, så mikrofonen var altså tændt, imens jeg var ved at lave et indslag til V-loggen. Heldigvis, jeg har lige været inde og tjekke, så var der altså ikke, altså man kunne ikke høre det. Det gik ikke ind over. Der var reklamer lige på det tidspunkt, og man kan altså ikke høre det. Mikrofonen var langt nok væk til, at man ikke kunne, at stemmen ikke gik i det. Og der var godt nok indrømme, jeg havde godt nok lige lidt sved på panden af en overgang. Jeg tror bare, at når klokken den bliver 18, og jeg kan komme hjem, så skal jeg bare hjem og slappe af. Klip i bloggen, og så bare hen og ligge langs. Jeg vil ikke lave noget overhovedet i dag, fordi jeg er bare så træt, og jeg kan også mærke det nu, at jeg har bare lyst til at tage hjem. Der var en fyr, som kontaktede mig på Facebook og spurgte, om han ikke måtte se noget mere fra radioen, og det har jeg så prøvet at klippe sammen nu her, så jeg kan vise lidt fra radioen. Jeg er ked af, at der ikke blev så meget, og der er heller ikke så meget spændende herinde. Jo, der er bare en masse knapper og nogle skærme, som viser noget forskelligt, som for udevedkommende ikke er særlig interessant, kan man sige, fordi det er bare, ja, simpel, og det kører. Som det skal. Men jeg har lavet den her lille sammenklipning, og så beklager jeg selvfølgelig, at der ikke har været så meget kød på i dag, men det er altså heller ikke meningen, der skal være det hver dag i videobloggen, fordi der sker ikke så meget ellers. Tak fordi du kiggede med, alligevel skal du have, og jeg er selvfølgelig tilbage igen i morgen torsdag med endnu en vlog. Husk og lige rate det, du ser, hvis du har en Facebook eller en YouTube-profil. Du må meget, meget gerne også være ven med mig herinde på YouTube og subscribe mig selvfølgelig, så du kan følge med i hver dag, hvad der kommer. Så kommer det automatisk ind på din forside. Det er rigtig, rigtig smart. Ellers er der selvfølgelig Twitter, og der er Facebook, facebook.com/drastrup, og Twitter, det er twitter.com/cdrastrup. Kommer til at ligge i morgen info. Kommentarer er altså også rigtig, rigtig velkommen, og indtil dag, så må du bare holde dig lækker! Via sms. At du kan stemme på denne her pakke her. Det er der rigtig, rigtig mange, der har gjort. Og der er to gæt, der har været tæt på nok på til at vinde. Det ene gæt var en rejse fra to til New York med 5.000 kroner i lommepenge. Og det andet gæt, der var rigtig tæt på, det er et smykke. Og det eneste, vi har at sige til det, det er hvor, hvor meget og hvilket. Det er altså den ledetråd, der er. Så ind forbi og kig på hjemmesiden lige nu. Wamdu Project, King of My Castle på ABC. Jeg optager dig. Nu kommer du på YouTube. Fuck. Det er jeg ikke. Så laver jeg sådan en anden vlog med. Okay. David Guetta og Kid Cudi Memories på ABC. Hej venner. Jeg er Drastrup, afløser for Kato, som jo holder ferie i denne her uge. Derfor så er det jo altså mig, der giver dig en god eftermiddagsradio.